Hej, velkommen til podcast om urimelige opsigelser. Podcasten knytter sig til tredje udgaven af Jens Christiansens lærebog, Grundlæggende arbejdsret, og omhandler bogens kapitel 12 om ændringer i og ophør af ansættelsesforholdet, afsnit 2 om opsigelse af ansættelsesforholdet under afsnit 2.3 om urimelige opsigelser. Podcasten knytter sig også til 11. udgave af Ole Hasselbalgs arbejdsret, kapitel 14 om ansættelsesforholdets varighed, afsnit 1, det normale ophør, under afsnit 1.5 om begrænsninger i opsigelsesadgangen, afskedelsesgrundens betydning, under afsnit 1.5.2 generelle regler om usaglige afskedigelser. Podcasten er optaget i januar 2015 til studerende, der følger grundlæggende fag om arbejdsret. Hovedaftalen mellem DA og LO. Som en del af ledelsesretten har arbejdsgiveren som udgangspunkt fri adgang til at afskede. Det kalder vi afskedelsesretten. I 1960 indgik DA og LO aftale om en overenskomst. Det er den, vi kalder hovedaftalen. Hovedaftalen afløste septemberforliget fra 1899. Med den her hovedaftale i 1960 indførtes en begrænsning af afskedelsesretten, i det der indførtes en beskyttelse mod vilkårlighed ved afskedelse. Beskyttelsen fremgår af hovedaftalens paragraf 4 stykke 3, der indledes med ordene: ved afskedelse af en arbejdstager må vilkårlighed ikke finde sted. Samtidig med indførelsen af afskedelsesbeskyttelsen i hovedaftalen i 1960 oprettede man afskedelsesnævnet, der behandler sager om påstået urimelige afskedigelser efter hovedaftalen. Hovedaftalen fra 1960 indeholdte mulighed for at yde arbejdstagere, der var fyldt 20 år og havde en anciennitet på mindst 1 år, en godtgørelse på op til 13 ugers løn. Alderskravet er siden fjernet. Anciennitetskravet er reduceret til 9 måneder, og godtgørelsen er nu maksimeret til 52 ugers løn. En tilsvarende afskedelsesbeskyttelse er siden aftalt på andre overenskomstområder, herunder det offentlige. Funktionærloven. Med virkning fra den 1. april 1964 indførtes også afskedelsesbeskyttelse i funktionærloven. Lovændringen var motiveret med, at man inden for store overenskomstområder på arbejdsmarkedet havde indgået aftaler om værn for funktionærer mod usaglig afskedelse. Oprindeligt blev bestemmelsen indsat som paragraf 2a i funktionærloven. Bestemmelsen findes nu i lovens paragraf 2b. Bestemmelsen indledes med ordene: såfremt opsigelse af en funktionær, som har været uafbrudt beskæftiget i den pågældende virksomhed i mindst 1 år før opsigelsen, ikke kan anses for rimeligt begrundet i funktionærens eller virksomhedens forhold, skal arbejdsgiveren udrede en godtgørelse. Beskyttelsen mod usaglig eller urimelig afskedelse kræver hjemmel. Beskyttelsen følger således ikke af ansættelsesforholdets natur. Der skal altså være en lovregel, en overenskomstbestemmelse eller en aftale, før en arbejdstager nyder beskyttelse mod urimelighed i afskedelsessituationer. En arbejdstager, der hverken er omfattet af en kollektiv overenskomst eller af funktionærloven, skal altså selv sikre sig beskyttelsen mod urimelig afskedelse i ansættelsesaftalen. Det kan vi udlede af en afgørelse fra Højesteret i 2003 i den såkaldte DFDS-sag. I DFDS-sagen blev lønmodtageren A ansat som bartender på et skib den 9. april 1999. I en arbejdsfri periode i september samme år havde A sammen med 3 kolleger købt en tur med et af rederiets andre skibe. 2 af A's kollegaer blev alvorligt syge på turen og måtte bringes i land med helikopter med deraf følgende forsinkelse af skibet. De 2 kollegaers sygdom skyldtes indtagelse af et formentligt euforiserende stof, der angiveligt var tilbudt de pågældende af en dem ubekendt person. Rederiet var ikke så imponeret over, at bartenderne havde været en del af det selskab, der forsinkede skibet. Uden begrundelse blev A afskediget den 3. oktober 1999.
A's anciennitet på afskedelsestidspunktet udgjorde næsten 6 måneder. Ansættelsen var omfattet af en kollektiv overenskomst. Overenskomsten indeholdt en beskyttelse mod usaglig afskedelse, hvis medarbejderen havde været ansat i mindst 9 måneder. Da afskedelsen henset til overenskomstens anciennitetskrav ikke kunne indbringes for faglig voldgift eller afskedelsesnævnet, indbragte fagforeningen sagen for domstolene med påstand om godtgørelse for urimelig afskedelse. Højesteret frifandt rederiet. Højesteret anførte i bemærkninger til afgørelsen. Højesteret finder, at tilkendelse af godtgørelse som følge af, at afskedelsen af en ansat i en privat virksomhed ikke er rimeligt begrundet i den ansattes eller virksomhedens forhold, kun kan ske, hvis der er hjemmel hertil i lov, kollektiv overenskomst eller anden aftale. Udenforstående lønmodtagere. I den arbejdsretlige terminologi kaldes lønmodtagere, der ikke er medlem af den overenskomstbærende fagforening, for udenforstående lønmodtagere. Indtil en højesteretsdom fra 2005, kaldet Skagen Jernstøberi, var det ikke helt klart, hvorvidt de udenforstående lønmodtagere nød beskyttelse mod urimelig afskedelse gennem de kollektive overenskomster. Ved 2005-dommen fastslog Højesteret, at der gælder en formodning for, at overenskomsternes bestemmelser indgår i de individuelle ansættelsesaftaler mellem virksomheden og de ansatte, som overenskomsten omfatter. I sagen vedrørende Skagen Jernstøberi blev lønmodtageren A ansat den 1. marts 1990 i virksomheden, vi her kalder V. Efter 11 års ansættelse den 22. oktober 2001 blev lønmodtageren afskediget med begrundelsen uegnet til virksomhedens forhold. I april 2000 havde virksomheden forpligtet sig over for fagforeningen SID til at følge industriens overenskomst og hovedaftalen mellem DA og LO. Lønmodtageren var imidlertid ikke medlem af SID, altså det overenskomstbærende fagforening, eller nogen anden fagforening i LO-familien. For Højesteret omhandlede sagen, hvorvidt A som en udenforstående lønmodtager kunne påberåbe sig paragraf 4 stykke 3 i hovedaftalen indgået mellem DA og LO. Højesteret anførte, at der må gælde en formodning for, at overenskomsternes bestemmelser, i det omfang de efter deres karakter er egnet hertil, indgår i de individuelle ansættelsesaftaler mellem virksomheden og de ansatte, som overenskomsten omfatter. Tiltrædelsesaftalen måtte ligesom industriens overenskomst forstås således, at virksomheden over for fagforeningen SID havde forpligtet sig til at anvende overenskomsternes vilkår, ikke alene i forhold til de ansatte, der er medlem af SID, men også i forhold til udenforstående ansatte herunder A. Det er imidlertid kun fagforeninger, der er medlem af LO, der kan indbringe sager for afskedelsesnævnet, altså det afskedelsesnævn, der er nedsat i følge af hovedaftalen indgået mellem DA og LO. Lønmodtageren i sagen her fra Skagen Jernstøberi var jo ikke medlem af en LO-fagforening. Og det vil sige, at de procesregler, som afskedelsesbeskyttelsen i DA og LO's hovedaftale er bygget op omkring, jo slet ikke kunne anvendes af A. Det problem løste Højesteret med ordene: den omstændighed, at disse procedureregler, altså procedurereglerne i hovedaftalen mellem DA og LO, ikke er anvendelige i den foreliggende situation, kan imidlertid ikke bevirke, at A er afskåret fra ved domstolene at påberåbe sig den beskyttelse, som bestemmelsen tilsiger at give de ansatte. At der er tale om at der for de her udenforstående lønmodtagere er tale om en formodningsregel, det kan vi udlede af følgende bemærkning fra Højesteret i sagen. Da der ikke er holdepunkter for at fastslå, at det modsatte udtrykkeligt eller stiltiende er aftalen mellem lønmodtagerne og virksomheden, måtte A anses for omfattet af afskedelsesbeskyttelsen efter hovedaftalens paragraf 4 stykke 3. Der er knyttet nogle anciennitetsbetingelser til beskyttelsen mod urimelig afskedelse. Det kunne vi se af højesteretsdommen fra 2003 i DFDS-sagen. Og anciennitetsbestemmelserne er
er lidt forskellige fra de forskellige overenskomstområder, og endelig i forhold til funktionærloven. I hovedaftalen mellem DA og LO udgør anciennitetskravet 9 måneder. Så nævnt tidligere var anciennitetskravet oprindeligt 1 år, og den her reduktion af anciennitetskravet fra det ene år til de 9 måneder, den blev aftalt i 1986. I de offentlige hovedaftaler udgør anciennitetskravet 8 måneder, og efter funktionærloven kræver beskyttelse mod usaglig afskedigelse 1 års anciennitet. Tak.